det er selvfølgelig rigtig rart, at det, man også er med til at udføre i en arbejdsmæssig sammenhæng, gør en forskel for en eller flere personer eller regeringer. Mit job går ud på at prøve at finde en merværdi, som kun det nordiske samarbejde kan frembringe. Så det er at kigge på, hvad synes alle landene i relation til for eksempel arktiske strategier, og hvad kan det nordiske samarbejde gøre for at gøre det bare lige en tand bedre? Du har selvfølgelig nogle rammer, du arbejder indenfor, men inden for de rammer er der også stor fleksibilitet i forhold til at få lov til at udvikle et sagsområde. Og det er nok det bedste med mit job. En af de opgaver, vi har lige for tiden, det er ligesom at gå ud og fortælle resten af verden, hvor kan Norden hjælpe på nogle af de internationale problemstillinger, vi har. Jeg synes, det giver mening at samarbejde på tværs af grænser. Jeg synes, det giver mening hele tiden at lære af hinanden på tværs af grænser. Og derfor er det et enormt privilegium for mig at kunne arbejde med forskellige slags problemstillinger på tværs af grænser. Jeg får jo både indsigt i, hvordan de nordiske regeringer fungerer, men jeg får også en enorm indsigt i de forskellige nordiske kulturer og tænkemåder. Og det sat sammen er en enorm stor kompetence, som jeg også tænker, jeg kan bruge i fremtiden.